Der gælder en meget god og nyttig sætning, nemlig at alle kontekstfri sprog, de er i B. Beviset for den sætning, det består i at finde en snedig algoritme, og den snedige algoritme, der taler om her, den kan give en kontekstfri grammatik, G, på Chomsky normalform. Den kan afgøre, om et vilkårligt W, en vilkårlig streng W, ligger i sproget beskrevet G. Og det kan den gøre med en tidskompleksitet, som er kubisk. Stor O er inde i tredje, hvor end det er linken af W. Den her algoritme, den er også kendt som psyk-algoritmen. Hvorfor lige psyk? Jo, fordi den blev opdaget af Kochi, Younger og Kasami. Så den er opkaldt efter deres forbogstaver. Kochi, Younger og Kasami opdagede faktisk den her algoritme hver for sig, så den blev opdaget 3 gange, og de vidste ikke, at hinanden havde opdaget den før bagefter. Det er lidt interessant. Og noget, som er meget rart ved den her algoritme, det er, at den er et vældig godt eksempel på den gode algoritmeteknik, vi kender som dynamisk programmering. Det er det, som gør, at algoritmen er som behagelig lav i tidskompleksitet. Der er lige en ting, vi skal huske, inden vi går i gang. Vi skal lige minde hinanden om, hvad Chomsky normalform er. Og det er en kontekstfri grammatik. Den er på Chomsky normalform. Hvis alle regler, de er på formerne, hvis det er en regel, hvor der står epsilon på højre siden, så må det kun være en regel, der skriver startvariablen om til epsilon. Ellers så er regler på formen, at en variabel kan blive til 2, eller en variabel kan blive til en terminal, og så er der en lille ting med, at startvariablen, den må ikke findes på nogen højre side. Og der er et lille, rart resultat om Chomsky normalform. Og det rare resultat, det er en sætning, som man forhåbentlig har set før, det er, at enhver kontekstfri grammatik kan omskrives til en ekvivalent kontekstfri grammatik. Der er på Chomsky normalform. Så derfor så det giver det mening at nøjes med at kigge på grammatikker på Chomsky normalform. Og det er det, jeg vil gøre her. Som sagt, se psykalgoritmen. Den fylder ud i en tabel. Og hvis vores inputstreng W, som er symbolerne fra W1 op til WN, den har længde N, altså længden af W, den er N, jamen så skal den her tabel, den skal have N rækker, og den skal have N søjler, nummereret fra 1 op til N, og 1 op til N. Og den grundlæggende idé i psykalgoritmen, det er, at vi fylder tabellen ud celle for celle.
så der hele tiden gælder. Det er en invariant, så der hele tiden gælder, at i den del af tabellen, som vi har fyldt ud, så står der i tabellen i række i, så en j, så står der en mængde af variabler. Og det gælder, at hvis jeg har en variabel med mærke, som står i tabellen på plads i, j, jamen så har vi, at så kan vi mærke faktisk lave delstrengen fra tegn nummer i op til tegn nummer j. Hvorfor er det en god ting at kræve? Jo, fordi når så er vi færdige med at konstruere vores tabel, så kigger vi heroppe i tabel 1,n. Heroppe må stå mængden af alle de variabler, som kan lave delstrengen fra tegn nummer 1 op til tegn nummer n. Og så skal vi simpelthen spørge, om s, den står der. Fordi hvis s står der, så ved vi, at startvariablen kan lave hele strengen. Og hvis ikke, så ved vi, at startvariablen ikke kan lave hele strengen. Så det er sådan set nok. Det er ideen i psykalgoriten. Lad os prøve at skrive ud, hvordan man så udfylder den her tabel. Godt. Det som psykalgoriten gør, den tager et input. På input w, hvor w er symbolerne w1 op til wn, jamen der skal vi se, om vores grammatik på Chomsky normalform kan lave w. Det allerførste vi gør, det er, at vi spørger, om w er den tomme streng. Jamen så tjekker vi, om vi har en regel s, kan skrives om til den tomme streng, fordi det er den eneste måde, vi kan lave den tomme streng på i en grammatik. På Chomsky normalform, hvis ja, så accepterer vi. Ellers, så afviser vi. Næste mulighed er, at vores streng ikke er tom. Og så skal vi finde ud af, om vi kan lave den med vores grammatik. Det første, vi så gør, det er, at vi fylder tabellens diagonal ud. Fylder tabeldiagonalen ud. Og det, vi gør, det er, at vi siger, for alle i, hvor i ligger mellem 1 og n, hvis nu at vi har en regel A går over til B, hvor at B, det er det i det tegn i vores streng, jamen så fyld variablen A i tabellen på plads i, komma i. Nu har vi fyldt diagonalen ud. Dernæst så fylder vi de andre celler ud. Og det er skridt nummer 3. Det er algoritmens hovedlykke. Og her er det, vi gerne vil have. Det er, at A, variablen A, skal stå i tabellen på plads i, j. Hvis nu at A kan lave et eller andet skridt, delstrengen for i, symbol nummer i, op til symbol nummer j. Så det er det, vi skal gøre nu. Og hvordan kunne vi gøre det? Jo, det kunne være, at vi kunne lave symbolerne fra i op til et eller andet k med en eller anden variabel b. Og så kunne vi lave resten fra symbol k plus 1 op til j med en eller anden variabel c. Og hvis så at a kunne skrives om til b c, så ved vi, at så kan a lave hele strengen fra symbol nummer i til symbol nummer j. Så det vi gør nu, det er, at for alle længder og delstrenger fra 2 og op, altså fra l lige med 2 til n, så her ser vi, at l, det betegner længden af de delstrenger, vi kigger på.
så siger vi, at for startposition i lige med 1 til slutpositionen, vi kan have, og det må være n minus l plus 1. Så i her, det er startposition i delstreng. Jamen, der må vi sætte slutpositionen i delstrengen, det må jo være indekset som er 1 plus l minus 1. Og for en given startposition i, så skal vi undersøge alle opdelinger. Og opdelingerne, de kan gå fra i op til l. Så er det, vi spørger, er det tilfældet, at b ligger i tabellen på plads i, k, så ved vi, at det er fordi, at vi har det her tilfælde her, at b er en variabel, der kan lave delstrengen fra position i op til position k, og vi har, at c ligger i tabel på plads k plus 1 op til n, og der er en regel, a kan skrives om til b, c, jamen så fylder vi a i tabellen på plads i, j, for så ved vi nemlig, at så kan variablen a lave delstrengen fra i til j. Så det er hovedlykken. Og til allersidst, når vi har løbet forlykkerne igennem, så spørger vi om startvariablen. Befinder den sig i tabellen på plads 1, n? Hvis den er det, så betyder det, at startvariablen kan lave delstrengen fra plads nummer 1 op til plads nummer n. Det vil sige hele strengen. Hvis ja, jamen så accepterer vi. Ellers, så afviser vi. Og det er hele psykalgoritmen. Det eneste, vi mangler nu, det er at analysere dens tidskompleksitet. Så lad os gøre det nu. N, størrelsen af input, det er jo længden af vores W. Der var N-symboler, så det må være N. Hvor lang tid tager det at udføre det første skridt? Jo, vi kan i konstant tid tjekke, om S bliver til epsilon er en regel i vores grammatik. Det kan vi gøre i konstant tid. Det tager ur 1 skridt. Anden trin af vores algoritme er der, hvor vi tjekker hvert enkelt tegn igennem et af gangen, der er n-tegn. Og for hver af dem skal vi se, om der er en regel, der slutter med n. Det må vi kunne gøre i størrelsesorden n skridt. Så har vi en tre gange indlejret lykke, tre forlykker inden i hinanden. Lad os kigge på den operation, som er i den inderste lykke først. Den kan vi gøre i konstant tid. Det er bare at slå op i tabellen og se efter, om der er en passende regel. Hvor mange gange skal den her lykke løbes igennem? Jo, den mindste værdi af k nogensinde kunne have, det var 1. Den største værdi, k kan have, det er n. Det her kan højst gøres n gange. Den midterste lykke kan, ud fra samme resonemang, udføres højst n gange. Og den yderste lykke kan højst udføres n gange, og faktisk kan den udføres n minus 1 gange. Så det er størrelsesorden af n gange. Alt i alt, jamen, så kan vi se, at det her det bliver over 1 skridt for første trin, plus over n skridt for andet trin, plus, og så skal vi gange de tre kompleksiteter af de tre lykker ind i hinanden med hinanden. Det er over n gange over n gange o af n. Alle de små led, det er over 1 og over n, de går ud med hinanden, og tilbage står der over n. I tredje, det er kubisk tid. Og det er selvfølgelig helt klart polynomielt. Igen. Hurra. Vores psykalgoritme har polynomiel tidskompleksitet. Det vil sige, vi har en algoritme, og det er vores psykalgoritme, der givet
en inputstreng W, hvor inputstrengslængde er n i tid, størrelsesordenen er n i tredje, kan fortælle om vores W ligger i sproget defineret af vores grammatik. Og det kunne vi gøre, uanset hvad for et kontekstfrit sprog vi havde, fordi vi ved, for hvad et kontekstfrit sprog, så er der en grammatik i thomske normalform. Det var det eneste, vi var nødt til at antage. Så derfor så kan vi konkludere, at for et hvert kontekstfrit sprog, så har vi, at L ligger i time, n i tredje, og vi ved jo, at time, n i tredje, er en delmængde af p, fordi p, det var foreningsmængden af alle de her time, n i k'et, for k større end 0. Så nu ved vi, at hvert kontekstfrit sprog ligger i p.